Det er ofte, at man er enten uddannet inden for data, eller man er uddannet inden for det at have med patienter at gøre. Men tit så har man jo brug for, at de verdener ligesom mødes på en eller anden naturlig, konstruktiv måde. Kernen af den forskning, jeg laver, det er hjerteepidemiologi. Det er at bruge de store, unikke datasamlinger, vi har på den danske befolkning, til at stille spørgsmål til, hvordan sygdommene udvikler sig på befolkningsbasis. Jeg har en superspændende hverdag, men det er også fordi, jeg elsker at arbejde med patienterne. Og det er den kombination, der er det allerfedeste for mig. Den gruppe, jeg interesserer mig især for, det er folk med hjerteklapsygdom, med betændelse på hjerteklapperne. Dødeligheden for den her sygdom har ikke rykket så meget de sidste 20 år. Og det ville jo være enormt tilfredsstillende at kunne flytte ved sådan noget.